Jakob Børge Dags blev bedre i OB i 1887 dage nu, 1887. Det er ikke hver, der skal spiller i år 2018, men hvorfor har du været her så lang tid? Det må vel, det er vel fordi, jeg har været utrolig glad for at være her i klubben og i byen. Og ja, jamen, ja, det har bare føltes rigtigt for mig, de gange vi har snakket om forlængelse, og igen, altså, det, er jo også, det siger jo også lidt omkring, at jeg har været en del skader igennem. Så jeg har måske ikke fået alt det spiltid i alle de år, som jeg måske havde håbet og forventet, jeg ville gøre. Så det har måske også lidt at gøre med, at jeg føler, at jeg stadigvæk har noget bevis. Og der er stadigvæk der er rigeligt at lære her i den her klub af nu. Så jeg var lidt tilbage på din karriere, så skiftede du som 17-årig fra OB til Juventus. 17-årig dreng fra Arden, var det pludselig skulle på en tur til Torino. Hvordan var det? Det var stort. De kom allerede, da jeg var 15 faktisk, første gang. Men der fik jeg så at vide af mine forældre, at det var et totalt no-go. Og på det tidspunkt troede jeg heller ikke helt, altså selvfølgelig vidste jeg godt, at Juventus var en kæmpe klub og sådan noget, men jeg tror ikke, jeg hidede så meget efter dengang allerede skulle afsted. Altså jeg tog det bare som et virkelig stort skulderklap, og så vidste jeg sådan lidt, at det jeg gik rundt og lavede, det var det i den rigtige retning. Og så kommer de så igen, da jeg er 17. Og der besluttede vi os så for at prøve at tage derned endnu, og prøve at se, hvordan altså sådan det hele det var, og hvad deres plan var med mig og så videre. Og så var jeg egentlig sådan rimelig fast besluttet på, at det skulle være der, at jeg ville ned og prøve at udfordre os lidt på en anden måde, også i forhold til, at jeg er meget altså, offensiv back, det ville jeg i hvert fald gerne være. Så det defensive haltede måske en lille smule, og det var måske der, jeg altid har skulle lægge lidt på, så derfor følte jeg, at det var det rigtige at gøre. Du var i Juventus et enkelt år, og derefter vendte du så retur til Danmark på en lejeaftale 2 uger her. Hvorfor vendte du tilbage til Danmark efter blot et enkelt år i Italien? Jamen det var fordi, at i den tid, jeg var dernede, nåede jeg at spille en del kampe. Og da vi så vidste, at der nok ikke lige var chancer for, at jeg skulle jeg ville komme op i førsteholdstruppen, så havde jeg et stort ønske om at prøve at være en del af en førsteholdstrup. Og det kunne ikke lade sig gøre i Juventus. Så derfor besluttede jeg mig for, at jeg gerne ville ud og prøve noget nyt, og der var jeg så en uge i Holland først faktisk, i Excelsior, og prøvede at træne med der var jo dengang Jon Dahl Thomsen, han var der. Og det gik rigtig, rigtig fint, og de var også klar på at give mig en aftale, men der var et eller andet, der sagde mig, at jeg skulle hjem og vinde herhjemme igen, inden at jeg skulle ud og prøve et eventyr med, og det var en af grundene til, at jeg så valgte at tage til OB. Og så er den debut, den fik du allerede under en måned efter du kom, den 11. september. Husker du det? Var det mod FC Vestsjælland? Det var din debut i Superligaen. Det var min debut i Superligaen? Nej, det kan jeg faktisk ikke huske. FC Udfordringen? FC Udfordringen, det er rigtigt. Hvad endte vi med at vinde? 7? 9-1. Ja, nej, det er okay. Den kan jeg godt huske. Den kan jeg godt huske. Og så debuten i Superligaen. Hvad betyder det for dig for den? Jamen, det betød rigtig meget. Altså det var en stor dag for mig. Vi taber ganske vist kampen, men det var fedt at prøve at komme ind og mærke stemningen og prøve at få det kick der, som man har siddet og fået ude på bænken, hvor man har været rigtig spændt og håbet på at dagen selvfølgelig ville komme, og man ville få sin debut, og da det så skete, der var jeg selvfølgelig utrolig glad, trods at vi ikke vandt, og der ville man selvfølgelig have endnu mere. Vestjylland. Har du selvfølgelig en lidt ærgerlig oplevelse med? Ja. 20. april 2014 bliver skadet. Næste kamp for OB får du først den 4. marts 2016. Også flere skader undervejs i perioden. Hvordan formåede du alligevel at holde humøret op hver dag i den periode der? Og tro på, at det gennemmål nok stadigvæk skulle komme? Jamen det er jo kærligheden til spillet. Det er der ingen tvivl om. Altså det var en ufattelig hård periode. Jeg havde kamp med inden. Eller to kampe inden, slået mit hoved mod Viborg. Hvor jeg fik min første starter, altså sådan en rigtig første starter. Og nåede så at komme ind i Brøndby i kampen efter. Og så gik der en kamp eller to mener, og så kom jeg ind og fik de sidste 7 minutter mod Vestjylland. Og da der havde været gået 2 minutter, der blev jeg trådt på foden. Og finder så ud af en uge efter, at den er brækket, at jeg skal opereres. Og det var selvfølgelig forfærdeligt. Men igen, altså jeg tror det der motiverede mig meget, det er at det er kærligheden til fodbold. Altså det er at jeg vidste at selvom at en gang imellem der skal det gå ned før det kan gå op. Og
det var selvfølgelig en træls periode for mig, men den gjorde mig også stærkere. Og den gjorde bare, at jeg hele tiden tænkte på, at nu skulle jeg komme endnu stærkere tilbage. Jeg skulle sørge for at vise, at når den her skade var overstået, så skulle jeg sørge for, at så godt man nu kunne, at man ikke gik rundt og fik de slagskader, så jeg har mulighed for at banke på til førsteholdet igen. Så, men der er ikke nogen tvivl om, sådan nogle skader der, det er hårdt. Inden har du selvfølgelig fået en del, eller ikke selvfølgelig, men inden har du også fået en del underklandskamp for Danmark. 2016 har du så en anden landskabsoplevelse, der er lidt specielt, som de færreste nok får lov at opleve. OL i Rio. Hvor stor var det for dig at repræsentere Danmark der? Jamen selvfølgelig OL, det er kæmpe stort, men allerede første gang, jeg fik min ungdomslandskamp, det var stort. Altså kæmpe stort, og det er da også en kæmpe drengedrøm at komme til at spille A-landskamp en dag. Men det var selvfølgelig også kæmpe stort at være med til OL. Jeg fik ganske vist ikke særlig meget spilletid, men og blev også sådan lidt efterudtaget i sidste øjeblik. Men jeg prøvede både VM og EM og OL, så jeg prøvede at være med til de store slutrunder. Og det giver selvfølgelig lidt også på ryggraden i forhold til selvtillid, at de har kigget min vej. Jeg synes, jeg var dygtig nok til at skulle repræsentere Danmark i så store slutrunder. Så det er selvfølgelig, kæmpe stort at være med sig. Og så vil jeg nævne til starten. 1887 dage i OB nu. Hvad har klubben fået betydning for dig som menneske? Det har fået rigtig stor betydning. Jeg synes, at det jeg hæfter mig ved, og det der gjorde, at jeg valgte OB, det var de 10 dage, jeg havde nede, inden jeg skulle med ungdomslandet, fordi vi havde så lang pause i Italien, hvor min agent sørgede for, at jeg kunne komme ned og træne med i 10 dage. Og det første, jeg fangede, det var bare sådan, altså sammenholdet i klubben. Der var ikke nogen, der var for store til nogen. Altså, der var ikke nogen, der virkelig, altså sådan, du ved, der var ikke noget hierarki på den måde, som jeg var vant til, både i Åbe, men også i Italien. Og det synes jeg, det var fedt, at alle de store spillere som Falk og Baskim og hvem der nu end var der, dengang jeg var der, at det var flink dreng, der kun ville sørge for, at vi havde det godt og hjælpe os på vej. Så det var det, der gjorde, at jeg vidste, at her ville jeg få det godt. Og så synes jeg også, byen, og jeg har noget familie her også tæt omkring, så jeg synes, det var oplagt. Men nu har jeg efterhånden været i rigtig, rigtig mange år, og der er ikke nogen tvivl om, at menneskerne hernede og fans og så videre, de har fået en rigtig, rigtig stor betydning for mig, og det er dejligt. Og så truppen, som du er en del af i dag. Hvad kender sig den, som du selv ser den? Hvorfor er det fedt at være en del af den? Jamen det, der er rigtig, rigtig mange dygtige spillere. Der er utrolig højt niveau, man lærer hver evig eneste dag. Jeg synes, det er fedt at blive presset på den måde, og hele tiden skal skærpe sig selv. Jeg synes også, vi har et rigtig, rigtig godt trænerteam ind over det, som er god til at mixe, når det skal være seriøst, men også samtidig huske det der med, at en gang imellem, så skal det også være lidt sjovt, og vi kan gå og drille hinanden lidt og sådan noget. Men der er rigtig, rigtig højt niveau i den truppe, så man skal sørge for at følge med hele vejen. Hvordan har det gavnet dig, at Bakken i den sæson i OB har en mere offensiv rolle? Jamen det har gavnet mig på en positiv måde. Wingback-positionen, den spillede jeg også ned i Italien, og det er udelukkende min favorit. Grundet at man selvfølgelig skal man tænke defensivt nogle gange, men du ved altid, at hvis du løber med frem, så er der altid en, der, du ved, der dækker lidt din position og sørger for at lukke lidt af for dig. Og det gør så, at du har lidt mere ro til at tænke på at komme med frem, og det... Det gavner en bak som mig, og også Ryan, vil jeg sige. Vi kan komme med i felterne hele tiden, og samtidig også, det er svært for en almindelig venstreback altid lige at nå at komme med helt derop, hvis den bliver erobret i modsat side. Der er vi lige blevet skubbet de par meter længere frem på banen, som gør, at vi kan blive, vi kan hjælpe holdet til at blive endnu farligere ude på kanterne, og det synes jeg, det er fedt. De personlige superliga har jeg skåret mål på mål og assist, den hedder 2 mål, 5 assist. Indtil videre, 2 mål, 3 assist i år. Slår du? Ja, selvfølgelig. Det. Man vil altid gerne score flere mål og lave flere assist, fordi så det kommer til at gavne hold. Jeg vil sige, det er ikke noget, som du ved, går og bruger så meget tid på. Altså, jeg er glad for, at det betyder meget for mig at score. Det ville være snyd at sige andet, men jeg synes. Jeg synes det er fedt, at jeg er kommet så fint i gang og har bidraget med nogle mål og nogle assist, men sæsonen er lang endnu, så der skulle gerne komme mange flere. For nylig forlængede du din kontrakt frem til sommer 2020. Hvorfor er det så interessant for dig at gøre det? Jamen det var det, fordi at jeg synes, at den trup, vi har fået sammensat her i år,
den er rigtig stærk. Og er der noget, jeg har hivet efter, så er top 6. Jeg har faktisk ikke hørt om andet, siden jeg kom til klubben, at det var vores store mål, og jeg ikke kunne være med til at bringe klubben derhen, hvor jeg synes, vi fortjener at være. Og så var jeg rigtig positivt overrasket over det trænerteam, vi fik. Og de gav mig mod på at overveje at blive her, i hvert fald lidt længere. Og igen, så handler det om, hvordan du har det til dagligt i klubben. At du har det godt, og du nyder at være her, og det er noget, det gør allermest. Så da det kom på tale, og vi fik snakket med Jesper, og der blev styr på tingene, så var jeg ikke så meget i tvivl om, at jeg skulle have det over med i Odense. Så har du set 1887 gode dage? 1887 gode dage.